Lær at tælle til 20. Her er Emma. Emma ligger i sin seng sammen med bamsen Konrad. Klokken er rigtig mange, men Emma hun kan ikke sove. Hun ligger i sengen og tænker på, hvad hun skal gøre for at falde i søvn. Men så får hun en idé. Hendes far har nemlig fortalt hende, at man kan tælle får, når man ikke kan sove. Hun tænker på et får, og så begynder hun at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Emma hun er helt træt. Hun lukker øjnene, og så falder hun i søvn.